Velkommen til endnu et afsnit af Rejsen. Vi har lavet rimelig mange her efterhånden, men i dag har jeg en artist, som er i nogens øjne ny, men alligevel har været i gang i noget tid inde i podcasten. For mig var det interessant at få en kvinde ind, som kommer fra det urbane segment, for der er ikke særlig mange af dem, som jeg lytter til. Der var noget ærlighed og noget sorg og noget smerte i stemmen, som fangede mig. Og så kunne man jo heller ikke lade være med at finde ud af, hvem du var, da du var gode venner med mange af de mennesker, som jeg også kender og har lavet masser af arbejde med i musikbranchen i snart et årti. Så det var meget hurtigt at finde dig, og så skulle du bare levere, og det gjorde du. Så nu er du her i et lille sted sammen med mig, hvor du faktisk skal optræde på et tidspunkt. Velkommen til, Amina. Tusind tak. Hvad hedder det? Det tog jo kun lidt over et halvt år at skaffe det interview. Du var lidt svær at få en LOC, tænker jeg, med, som en af Danmarks største artister. Oh god. Har du meget at se til for tiden? Ja, altså, between at lave musik og være en mor og ja, arbejde og så videre, så kan jeg godt have lidt travlt. Men jeg har sådan haft det lidt i baghovedet, så det har jeg ikke været for at være mig af. Nej, prøv at høre. I sidste ende, så alt kommer til sin tid. Men ja, altså, jeg skal stille dig et spørgsmål, ikke? Hvordan går det egentlig med sødmælken? Hvor har du læst det hen? Det ved jeg ikke. Fortæl mig om det. Det er fordi, jeg selv er vokset op med det derhjemme, og folk sviner mig altid til for det, så jeg flækkede og grinede, da jeg så det. Oh god. Det går godt, det er stadig en ting, vi kører derhjemme. Det er faktisk sådan en, jeg ved ikke, om det er en tradition, eller hvad det er, men det er bare sådan, fra min mor til mig, det er sådan, der er nogle ting, hun har gjort, som jeg bare ikke, sådan, så er jeg endt med at gøre præcis de samme. Og en af dem, det er sådan, at man bare skal drikke mælk, og det må ikke være den tynde mælk. Jeg tror, hun har en idé om, at det skal være sødmælk, fordi så bliver man stor og stærk, og det er bare sådan, jeg ved godt, at der er alle mulige regler inden for alt muligt nu, men for mig, jeg har præcis den samme tanke. Jeg var sådan, du bliver nødt til at drikke mælk, mamma, fordi så bliver du stor og stærk. Er det ikke rigtigt? Jo. Men det er en old school ting, jo. Det er også det nice, fordi jeg gør det også stadig. Jeg har til gengæld rådet lidt på en let mælk, ikke? Fordi sødmælk, ja, den blev lige lidt tung. Ja, det er også rigtigt. Men til de helt små, så... Så er den god nok, ikke? Så er den god nok. Okay. Hvad er de nye ting så ud over sødmælk? Hvad holder du stadig fast i af ting, som du har lært derhjemmefra? Som du giver videre? Til børnene, for eksempel. Er det to døtre, du har? Ja. Okay. Jeg ved ikke, der er sikkert rigtig, rigtig meget. Jeg kan ikke rigtig komme i tanke om. Dem kommer vi ind på. Ja. Hvad hedder det? Men jeg er en kopi af min egen mor. Er det rigtigt? Altså sådan opdragelsesmæssigt, udseendsmæssigt, det hele. Ja. Hvad er det for nogle ting, som hun har lært dig? Hun er bare sådan, altså hun har været sådan en mor, der virkelig er sådan en rigtig sukkersød mor. Så den del har jeg også med mine børn. Mm. Ja. Ved du, hvad folk siger altid til mig? Jeg kender jo rigtig mange, somalier. Ja. Virkelig mange. Og jeg har altid haft det rigtig godt med somalier. Jeg synes, det er super ærgerligt, det billede, der mange gange bliver lagt i medierne, at du ved, at mange somalier laver kaos alle mulige steder og sådan noget. Fordi at mange af de mennesker, jeg har mødt, det er sjovt, fordi der er en eller anden ting med serber og somalier, ikke? Fordi vi begge to er ret skøre. Men du får på en eller anden måde, når vi så mødes, så er der bare en sindssyg kemi, ikke? Ja. Altså, nu taler jeg mere på fyrefronten, ikke? Yeah. Fyre. Men det der slår mig, når du siger de der ting, det er, at jeg kan huske, da jeg altid talte med mine venner om det, så var det sådan lidt, de sagde altid, at somaliske kvinder var meget hårdarbejdende, og meget virkelig sådan, du ved, stærke. Ja. Yeah. For eksempel er der en familie, jeg kender, der har 10 børn eller sådan noget. Prøv at forestille dig at være mor i den familie, ikke? Det skulle du altså virkelig kunne noget ekstra. Virkelig. Er det også sådan, du ser det? Ja. Altså, ikke mig selv, for nu har jeg heldigvis ikke 10 børn, vel? Nej. Men hvad hedder det? Men det her med at være, du var stærk. Men jeg føler også, at jeg altid har set sådan både familiemedlemmer, kvindelige familiemedlemmer, men også bare sådan andre, at somalienske kvinder er meget stærke. Hvor tror du det? Synes jeg. Jeg tror, det er en blanding af, at de måske har... altså sådan opvokset i vores hjemland, som måske ikke har haft de har haft rigtig mange ressourcer til at du ved, få hjælp til det ene og det andet, og
de måske har skulle vokse op lidt hurtigere end andre. Mm. Som, ja, unge i Danmark. Mm. Hvad hedder det? Jeg skal forklare det. Så du siger, at du har sødmen for mor, ikke? Hvad der ellers er andre ting? Jeg kom lige i tanke om det. Jeg har faktisk også en anden ting. Ja. Jeg kan huske, at min mor altid ville have, at vi skulle spise op. Og nogle gange, så ville hun have, at vi skulle sidde der. Og jeg tænkte bare, godt, men den her mad, den når bare at udløbe, før vi får lov til at spise den. Altså, før vi får den ned. Men det er ikke helt på samme måde, jeg har. Men det var som om, at hun havde dårlig samvittighed, hvis vi ikke spiste op. Mm. Som om vi ikke fik mad. Mm. Og den har jeg også. Hvis min datter ikke spiser sin mad op til aftensmaden, så... Lad os sige, hun ikke er sulten, men hvis hun går i seng, og hun ikke har spist ordentligt, så sidder jeg bare og tænker, oh god, du ved, jeg har bare sultet mit barn. Det er klart. Men det er en af grunde til, at jeg for eksempel ikke er kræsen. Fordi min familie var også bare sådan, hvis du ikke spiser det, der er, så er der bare ikke noget mad. Til gengæld har jeg en, som er overdrevet kræsen. Ja. Og så har jeg min anden datter, som slet ikke er kræsen. Så du bare lave det der træk. Du synes, så der er ikke noget mad, desværre. Kan du ikke lide det? Ja, men det kan jeg ikke. Nej, det kan du ikke. Det har du for meget empati til. Nej, det kan jeg ikke. Det er umuligt. Hvad hedder det? Men det er klassikeren, den men der. Men til gengæld laver jeg noget med, for eksempel, det der. Okay. Ja. Hvad med sådan noget med, hvad hedder det? Sådan noget med, for eksempel, vi havde heller ikke særlig mange ressourcer og sådan noget. Mine forældre kommer også fra noget fra Montenegro, hvor jeg er kommet herop og sådan noget. Hvad med sådan noget med, vi havde ikke særlig mange penge og sådan noget, men vi skulle altid sørge for at se rigtig godt ud, så vores tøj var altid toprent. Ja. Havde du det også sådan med din mor, sådan, hvis du havde beskidte sko eller huller i bukserne eller et eller andet, så var det sådan, hey, vi skal ikke se fattige ud, selvom vi måske er. Ja, det var ikke så meget med, at vi ikke skal se fattige ud, men, men min mor, hun havde, altså sådan, hun vaskede altid tøj i hånden. Ja, i hånden? Altså, ja, altså for eksempel, hvis det var, at der var et eller andet, og hun ikke kunne nå det eller et eller andet, så ville hun søge vaske i hænderne. Altså, jeg kan slet ikke forklare. Hun virkelig er hardcore. Mm. Ja. Men jo, hun gik rigtig meget op i, at vi skulle se sådan pæne ud og rene ud. Ja, ja, klassiker. Men det gør jeg også. Ja, men jeg det kunne også sådan, være noget, du har taget med videre, jo. Men jeg føler også, det er lidt en sådan en mor-ting, måske. Mm. Det kan godt være. 100%. Hvad hedder det? Tag lidt tilbage fra, du får Slagelse, ikke? Jo. Er det derfra, du sådan er opvokset først? Det er i hvert fald der, jeg sådan har boet det længste tid. Længste tid? Ja. Hvad er det for et sted? Den provins. Er det det? Ja. Det altså, føler jeg har været der før og sådan noget, men jeg har ikke så stort et tilhørsforhold til det. Jeg føler, at Slagelse er... Det er faktisk en rigtig... Det er en dejlig by. Mm. Men det er en provins, så tingene går rigtig meget hurtigt. Hvis der er noget, der sker i dag klokken 10, så ved alle det 10:30. Det er sådan noget der. Er det godt? Det er godt, hvis din datter er kommet ind på en uddannelse. Ja. Ikke så godt, hvis din søn skal i fængsel. Sådan noget der. Iskold quote. Men hvad så? Hvordan har det været at være fra Slagelse? Hvad har du taget med dig derfra? Hvad var det for en slags tid? Hvad kan du huske derfra? Jeg kan huske, at jeg har nogle få veninder, som jeg stadig har til dagen i dag, ikke? Mm. Og jeg, det er faktisk meget sjovt, fordi de fleste derfra, de støtter mig rigtig meget nu. Men jeg synes ikke, jeg havde den fedeste sådan barndom der. Det synes jeg ikke. Men det var også måske, fordi jeg var lidt anderledes. Ja. Hvorfor var det ikke en federe barndom? Hvordan er du anderledes? Jeg ved ikke, måske passede jeg bare ikke så meget, end jeg havde for store sådan der drømme måske. Og jeg... Ja. Sådan noget. Så lidt anderledes ud end andre. Passer ikke ind her, passer ikke ind der. Så det var ikke så nemt. Mm. Blev du så inviteret til privatfesterne, ligesom jeg ikke gjorde? Jeg var ikke særlig gammel, så jeg tog ikke til særlig mange fester. Men fik du invitation? Sikkert ikke. Ja, det gjorde sgu heller ikke. I was in the shit. Ja. Men ja. Okay. Vildt nok. Hvor flytter du så hen efterfølgende? Så flyttede jeg til... København, til Nørrebro. Til Mønterparken. Ja. Sygt sted. Midt inde på Nørrebro. Ja. Der er en kontrast, hva'? Det var i hvert fald, det var et kulturschok at komme til København. Lige præcis på Nørrebro, ja. Hun. Ja. Vi har også vores egen lille
Jeg ved ikke, om jeg gider bruge det der ord. Jeg ved ikke, hvilken ord du leder efter, men ikke, det er sådan lidt... Jeg gider ikke bruge det. Jeg gider ikke stemple det, fordi jeg elsker Nørrebro. Ja, ja. Men hvad hedder det? Men vi har også de der områder i Slagelse. Ja, ja. Men på Nørrebro, det var bare... Det var ligesom at tage til sit eget Mellemøsten. Ja. Det var nice. Der var flere, du ved, sådan, der var forskellige mennesker. Følte du dig mere tilpas der, eller i Slagelse? Nej, meget mere på Nørrebro, fordi jeg føler, at det er sådan, der er forskellige mennesker, forskellige stilarter, forskellige, meget mere musik, men altså, jeg lærte rigtig meget mere musik, da jeg kom til København. Jeg fandt stille og roligt sådan, min egen musiksmag, hvad for noget tøj jeg sådan der gerne ville gå i, hvor det sådan, i en provins, det er ikke så nice at skille ud. Folk er sådan lidt bange for, hvad de ikke kender til, så hvis der er en person, der skiller sig ud og sådan, they kind of see it as a threat. Mm. Har du da sådan i Slagelse, at du havde alle mulige tanker om, hvordan du skulle gå klædt, men du turde ikke rigtig gøre det? Ja, 100%. Ja. 100%. Men er det ikke irriterende? Jo, det er det. Det er det, fordi at jeg tror, at hvis jeg havde turt tingene lidt tidligere, så måske var jeg også løbet lidt længere i min karriere nu. Men altså, jeg er også glad på en måde, fordi jeg har også oplevet nogle ting nu, som har gjort mig klar til det nu. Mm. Ja. Jeg kan selv huske det. Altså, du ved, jeg kom med fitted cap, ikke? Der var der ikke nogen, der gik i. Ikke? Så tænkte på, jeg er fra 88, ikke? Jeg er 33. Okay. Så jeg kom med fitted caps, og så kom jeg med, jeg ved ikke, om du kan huske Kawasaki-sko? Ja. Altså, jeg tror, jeg var en af de første. Har du ikke? Åh, de kostede 150, det var derfor, jeg havde dem, fordi... Kostede Kawasaki 150? Jeg spørger, de kostede 300, tror jeg, max. Okay, det havde jeg ikke. Mener du det? Ja, det altså, der var ikke. Buffalo-sko, kan du huske dem? Ja, dem kan jeg godt dem huske. Dem havde man ikke råd til, for de var fucking dyre. Nej, dem havde jeg ikke. Jeg havde sådan nogle lookalikes. Okay, af Buffalo's, ikke? Måske var de fra, jeg ved det ikke, tøj og sko eller noget. Ja, men det er præcis klassikere. Men vi havde ikke til Buffalo, vi havde i hvert fald til Kawasaki. Ja. Husk, der kom med de her Kawasaki-sko, og sådan noget. Er du tandlæge? Hvad så du, jeg mener? Folk svinede bare en til. Så kom jeg med fitted caps til, tror du, du rapper? Så var sådan, og jeg blev bare svinet til, for jeg gad ikke at gå i Levi's one pocket jeans og sådan noget. Det var, jeg havde altid haft min egen stil, og jeg kan huske, da man opvokser sådan et sted, det er ligesom et kommunistisk samfund, hvor alle skal bare være lige. Yeah. Og det er sådan lidt svært, når man har lyst til at lytte til noget andet musik, har lyst til at gå noget andet tøj og sådan noget. Så det minder mig bare, det er sjovt, når du siger det. Sådan, du... Men jeg havde faktisk til gengæld nogle veninder, som havde råd til alle de fede ting, som altid lånte mig alverdens ting. Ja. Og jeg havde en ting for, jeg ved ikke, om du kan huske det der mærke, der hedder Royal. Ja, selvfølgelig. Ja, jeg elskede de der kæmpe trøjer og kæmpe bukser. Og sådan, virkelig. Og jeg kan bare huske, at sådan der, hvis jeg havde sådan noget på, I was too much of a boy, men jeg kunne heller ikke have, der var på et tidspunkt, kan du huske, piger gik altid i sådan nogle der Dolce & Gabbana trøjer, hvor det var sådan tiger, eller så var de sådan... Hvis man havde sådan noget på, så var man jo bare... You already know. Det var ikke nice i hvert fald. I hvert fald ikke mig at have dem på. Så jeg kunne ikke gøre noget rigtigt. Det var fucking irriterende. Må man godt bande? Ja, det må du. Du må sige præcis, hvad du har lyst til i din podcast. Okay. Hvad hedder det? Jamen ja, det var virkelig irriterende. Ja. Wow. Okay, så du kommer til Mølleparken. Ja. Fortæller du overhovedet nogen, du laver musik der? Eller er der stadig sådan en ting, du holder inde? Nej, altså, nobody. Også fordi det var en ny start, og jeg ville ikke have, at der nogen, der skulle sådan der dømme mig ud for noget som helst, like I left. Sådan der, that part of my life i Slagelse. Og pludselig var jeg blevet en teenager, og ja, det var ikke rigtig nogen. Men jeg elskede stadig musik. Måske bare ikke på samme måde, hvor jeg ville vise det hele tiden. Sådan... Dengang i Slagelse kunne jeg godt finde på at synge for mine veninder, men også i min kælder eller sådan. Men jeg havde en drøm. Mm. Nu var det blevet en privat ting. Mm. Ja. Hvor tror du, det var sådan? For det første, fordi at, sådan, jeg har altid ville det, men det har altid virket så urealistisk. Så på den måde, så tænkte jeg bare, måske, ej, jeg tror på, det sker agtigt også lidt selv. Ikke? Også fordi, at sådan, hvis man fortæller til, hvis du går hen og siger, til dine forældre i dag. Jeg vil gerne være præsident. Mm. Det var ligesom, at jeg sagde det. Ja. De var bare sådan, ej, jeg mener, tro. Altså sådan, nu må du lige komme ind i kampen, ikke? Ja, tage en uddannelse. Ja, præcis. Ja. Og det er ikke, fordi jeg ikke siger, at man ikke skal tage en uddannelse, bare lige... Nej, men altså, folk skal jo gå det efter det, de går efter, jo. Hvornår?
Jeg har sgu ikke nogen uddannelse. Nej. Men jeg har været selvstændig i rimelig mange år. Så det, jeg vil også sige, at folk skal tage en uddannelse. Men hvad siger du så? Så er du, det er jo sjovt, fordi du er et sted, hvor du føler dig... Det er ret sjov kontrast. Du er et sted, hvor du føler dig mindre komfortabel, men du er mere komfortabel med at synge. Så kommer du til et sted, hvor du føler dig mere komfortabel, men du er mindre komfortabel med at synge. Ja, det er meget underligt faktisk. Jeg har slet ikke set det sådan der. Men jeg ved ikke, jeg tror ikke, fordi før var jeg måske, fordi jeg ikke var så populær, eller hvad. Og så nu, der kunne jeg ligesom vælge selv, okay, hvad for nogle venner vil jeg have? Altså, hvordan vil jeg være? Sådan præcis, som jeg selv gerne vil have, ikke? Mm-hmm. Og så på den måde, så fik jeg lige pludselig tid til at, du ved, have venskaber og, ja, gå op i andre ting. Ja. Og så bare synge. Når jeg fik tid til det, fordi jeg havde lidt travlt. Jeg var også teenager, jo. Hvor gammel var du? Jeg tror, jeg var 13-14 år. Åh, okay. Ja. Okay. Jeg tror faktisk, du var ældre på det tidspunkt. Hvornår begynder du først at skrive? Nej, det passer ikke. Måske var jeg 14-15 år. Okay. Noget i den stil. Kan du huske, hvornår du begynder først at skrive og sådan noget? Ja. Jeg kan huske det, fordi at det er en rigtig sjov historie, men det er, fordi jeg har en storesøster, som er et år ældre end mig. Okay. Og når man er, sådan et år, man er altid sådan en low-key competition. Ja, ja. Og, klassisk. Og jeg kan huske det, fordi at... Er du, da jeg blev hun lidt... er et år ældre, ikke? Ja. Ja, okay, så er du lille søsteren. Så præcis. Giver, ja. Og jeg kan huske lige præcis med den første tekst, fordi at jeg havde min... jeg så Rihannas, den der video på The Replay, ja. Musikvideoen. Og jeg tror, det er der, det gik op for mig, okay, jeg skal bare lave musik. Fordi jeg bare tænkte, oh my god, hun er så smuk. Og ja. det var ikke så mainstream. Hun havde sin egen kultur med. Mm-hmm. Det var bare så nice. Og jeg tænkte, det vil jeg gerne. Så jeg tænkte, okay, jeg skriver en tekst. Og så kan jeg huske, jeg lavede en sang, og jeg kan den stadig i dag. Jeg synger den ikke. Men jeg kan den stadig i dag, men jeg kan huske efter... Du kan sige, hvad teksten var, så du behøver ikke at synge den. Bare sige, hvad den var. Nej, jeg kan huske det, fordi efter et stykke tid, så siger min søster, ej, jeg skal vise dig en sang. Og så hun siger... Nej, lad nu være. Hun har stjålet min sang, og hun sang den for mig. Og jeg så havde tænkt, hvad er det, du laver? Jeg kan bare huske, at jeg sådan jumpede hende. Nej, det er løgn. Fordi hun viste den ikke kun til mig. Virkelig intet skam. Hun viste den til sådan der flere. Vi var flere. Jeg tænkte, what a thief. Hvordan kan du gøre det her imod mig? Men ja, det er det, jeg kan huske, at jeg skrev den. Det var min første sang. Jeg tror, jeg var... jeg kan ikke huske, hvor gammel jeg var. Ærligt, jeg kan ikke huske det. Men ja, det var omkring Rihannas Bondi. Hvordan lød den? Ej, jeg kan ikke det synge. Kan bare, okay, de første linjer. Ej, please, det kan jeg ikke. Det er sjovt, at jeg har interviewet så mange artister, og alle artister kan altid huske deres første tekst, og alle artister er altid totalt flår over deres første tekst. Nej, men det... Er den helt slem? Lad os lave en aftale. Næste gang vi laver det her, så sker nok. Okay, aftale. Aftale. Hvad er de første ting, så når du kommer til Nørrebro, som sådan går op for dig, sådan, wow, hvad fuck sker det her? Jeg tror, at det første, jeg lægger mærke til, det er stilen. Tøj? Ja. Ja. Også fordi, at alle de ting, jeg måske selv ønskede og ikke rigtig havde råd til, sådan noget der. Så jeg lagde rigtig hurtigt mærke til sådan folks tøj, folks sko, sådan der. Alt. Det var lidt mere accepteret at gå i noget, som man ikke måske gik i Slagelse. Jamen også bare selve stilen var lidt mere... Det var ligesom at komme... Det var ligesom at rejse fra 1999 til 2005 lige pludselig. Ja. Ja. De var meget mere fremme i deres stil. Og det ved jeg, fordi jeg kan huske, da jeg boede i Slagelse, så... Ej, jeg havde alt sådan noget. Jeg havde MySpace, jeg havde... Jeg havde alt muligt. Jeg var virkelig sådan... Jeg levede sådan lidt... Har du også Arto? Ja, forfærdeligt. Ja, det havde jeg også. Men jeg havde alle mulige ting, og jeg så rigtig meget... Kan du huske meget, dine brornavne på nogle af de der ting? Ja, yeah, not kom gonna nu, happen. Please. Not gonna kom happen. Kom nu. Bliv til at give lidt ud af dig selv, jo. Oh, god. Okay, en af dem så. Arthur eller MySpace. Okay, det er det. Okay. Fuck, jeg kan ikke tro, jeg gør det her. Men hvad hedder det? Det er jo en tid i livet, jo. Det er fordi... Når man er fra Somalia, så en typisk ting, man bliver drillet med, det er sådan der, åh, du spiser bananer,
Så ja, Bananalicious. Ved du det? Nummer et, tror jeg. Eller sådan nummer et, selvfølgelig. Because I was that Bananalicious. Det er sygt navn. Ja, okay, det kan jeg godt forstå, den er lidt hård. Oh god. Ja. Ja. Men du ved, jeg skulle own it-agtigt. Ja, ja. Ja. Så det skulle være nummer et. Der skulle ikke være nogen andre Bananalicious. Men jeg tror faktisk, der var rigtig mange, der hed sådan noget. Noget med licious, i hvert fald med et-taller og nul-taller og sådan noget. Du var der, der spurgte. Ja, ja, selvfølgelig. Det er også meget grineren, jo. Okay. Det prøver i livet, ikke? Så kommer man igennem ting. Man har lavet alle mulige ting. Jeg har også lavet alle mulige ting, okay? Jeg har også lavet en fucking musikvideo for sjov. Hvad hedder du på Arto? Jeg kan ikke huske det. Ej, det... Okay, det er rigtigt. Det kan jeg ikke. Okay, hvad kan du huske? Jeg kan fortælle dig en ting, at det var, at jeg gik meget op i DKBN, hvis du kan huske det. Ja. Havde du også det der hår? Det havde jeg på ikke det der hår, men jeg havde på et tidspunkt noget, der mindede om det, men det var fordi fodboldspiller en, jeg godt kan lide, havde det. Okay, men havde du så også de der Burberry-skjorter? Ja. Oh god. Ja, og det skulle man have. Og du tog rigtig meget sol? Ja. Okay. Men jeg havde ikke, men jeg havde stadig ikke den der pretty boy-stil af den. Forstår du, hvad jeg mener? Der var... Havde du ørering? Ja. Pretty boy. Nej, men det er jo ikke... Nej, min, det var Nicky J-stilen. Forstår du, hvad jeg mener? Det er ikke men det der... Men var Nicky J også lidt pretty boy? Nej, det synes jeg ikke. Men de var bad boys. Ja, sådan der. Lidt mere... Mm. Kan du følge mig? Ja. Der var to af dem. Der var en korthåret, og så var der den langhåret. Jeg var ham den korthåret. Okay. Kan du følge mig lidt? Men det synes du bare ikke spåser mig. Jeg var hele pakken. Det havde jeg kunnet, min far blev fucking sur, da jeg kom med øreringen. Sådan der. Hvad fuck er det der for men noget? Havde du i begge ører så? Ja. Okay. Det har jeg stadig, men nu har jeg kun en i den ene her. Okay. Bare sådan en low-key en, bare for at spille dum. Ja. Og sådan en italiener, der var i Sardinien, der inspirerede mig til den. Jeg gik forbi ham, som var sådan, okay, du ser stil ud. Den stjæler vi lige, den stil. Okay. Men ja, det kunne bænde. Ja. Jeg var rigtig glad på et tidspunkt, var jeg det der topprofil og sådan noget. Okay. Så var jeg helt varm. Det tror jeg ikke, jeg sådan der vidste, hvad jeg var. Jeg var ikke så... Det var bare det, der var. Man gik i byen, så tog folk billeder, ikke? Ja, så havde man en profil. Ja. Så har man en profil fra byen. Det er fucking underligt, når jeg tænker over det. Men hvilket årstal var det? Fordi jeg ved ikke, hvorfor jeg havde en. Jeg gik ikke i byen. Du tænker på, at jeg er jo ældre end dig. Hvor gammel? Du er 26? Ja. Jeg er 7 år ældre end dig. Hvorfor havde jeg en DKBN? Men det forstår jeg heller ikke. Nu var bare sådan, at du lavede en burner-account på DKBN for at lige shoot folk derude. Hvem er det, der tager i byen? Eller måske havde jeg det. Jeg tror ikke, jeg havde... Måske ved jeg bare, hvad det er, det kan passe. Men ja, det er min ting. Så fortæller jeg lidt om mig. Så du, nu giver jeg også lidt, du ved, lidt ej på mig og sådan noget. Ikke? Så kan vi begge to grine lidt af hinanden. Men du exposer mig lige med alle de der ting med Burberry. Du var spot on. Sorry. Ej, shit, mand. Ja, men mit det der navn, det var meget værre. Trust me. Fordi kan jeg tror godt, kan man navn? Godt logge ind på Arto nu? Det burde man kunne, tror jeg. Oh god. Jeg har ikke deaktiveret min. Men MySpace, det er en interessant ting, for det er jo en seriøs ting i forhold til musik. Ja. Ja. Og har du også musik liggende derinde? Nej, det havde jeg ikke, fordi jeg kunne jo ikke lave musik. Men ja, fordi jeg havde dengang det, men var det jo sygt svært jo, og bare det der med at indspille noget. Nej, altså jeg havde slet ikke. Men jeg kan huske, jeg havde MySpace, fordi at jeg elskede jo musik, og jeg vidste, at alle de her... Mm-hmm. Mit største crush var Lil Romeo dengang. Er det rigtigt? Ja. Og jeg kan huske, altså fra B2K? Nej. Er det ikke fra B2K? Nej. Er du sikker på det? Det er, hvad hedder han... Nej. Er du sikker på, at Lil Romeo ikke var fra B2K? Nej, Lil Romeo er en rapper. B2K var sådan en sang. Nej, det var en gruppe, ja, men var han ikke i B2K? Nej. Hvad så var det? Altså, Lil Romeo og Bow Wow. Ja, okay. Det er meget forkert på den. Ja, okay, ham. Ja. For jeg tror også, der var en, der var i B2K. Men nej, fuck det. Men ham i hvert fald, jeg kan bare huske, at jeg stalkede alle sådan der artister, som lavede musik dengang derinde. Ja. Det var også et godt sted at finde musik. Det var det virkelig. Det var også meget fedt, det der, man havde sin egen profil og baggrund og sådan noget. Ja, og pludselig man sad i Slagelse, ikke? Og så jeg fulgte lidt mere, og da jeg kom til København, så kunne jeg genkende nogle af de ting, jeg sådan, du ved, så på internettet. Så det var derfor, at jeg lagde mærke til stilen hurtigt. Ej, det griner. Ja. Det er sygt nok alligevel. Du er 26, men du er totalt old school. Det kan jeg godt lide. Ja. Jeg synes, det er fedt. Så møder man nogle andre 26-årige, så er det sådan lidt, man skulle ikke tro, de var 26, men man troede, de var 20. Sådan der, har du ikke levet i kultur. Men til gengæld har de fleste 26-årige set halvdelen af verden nu og rejst rundt. Og... Ja. Ja. Men det taler vi om senere i podcasten. Det skal vi lige høre lidt mere om. Det, jeg prøver at køre lidt, altså når jeg laver rejsen, ikke? Det er jo den her rejse fra artisten, hvor de har startet, og hvor de er på vej hen, og hvor de skal hen, og alt det her. Ja, vi er jo stadig lige i starten af tingene. Men det, der slår mig faktisk, ikke, da jeg læser lidt om dig, det er, at
da du optager noget af dit første, der betaler du for det. Ja. Det er ret interessant. Jamen, det er jo det... også en old school ting. Fordi du, nu om dagen er det, altså bare sådan, så kender man lige nogen, og så gør man det bare. Jamen, jeg... Var det, fordi du ville det så meget? Du var bare sådan, okay. Det er, fordi det skal ske nu-agtigt, ja. Ikke? Og plus, jeg vidste ikke rigtig, hvor jeg skulle starte. Mm. Så det bedste sted, det... Hvorfor ikke bare betale sig til det? Mm. Fordi så ved du sådan, så skal du ikke spørge den ene, og så skal de videre hjem. Og så går der går for lang tid, ja, ja. Ikke? Og jeg skulle bare ligesom videre til det næste kapitel i mit liv, så jeg tænkte, at det gør jeg, og så betaler jeg for det. Men tag mig lige til, nu spoler vi bare tilbage, tag mig til den tid der, inden du gør det. Har du lavet nogle sange, eller en sang, eller hvad sker der for processen jeg ikke, fra? Jeg havde ikke indspillet noget. Det var virkelig sådan noget, jeg gik fra at sige til mig selv, okay, nu vil jeg gerne lave musik, til at jeg siger til mine veninder og sådan noget, at jeg gerne vil lave musik. Og jeg irriterer mine søskende, og hele tiden skriver sange til YouTube-beats og synger for dem, og de tænker bare, wow, du stopper bare aldrig. så det var sådan noget der. Og jeg var bare consistent i, at sådan, jeg skal lave musik. Ja. Og hele tiden, sådan, jo mere jeg skrev, jo mere tænkte jeg, sådan, okay, det her, det skal jeg ikke. Mm. Problemet var bare, at jeg var ikke så god til at skrive på dansk, så jeg skrev på engelsk også. Og så efter det, så, jeg gik på Google for at finde sessions og så videre. Og så var der faktisk et sted, hvor jeg kunne betale. Og så betalte jeg mig frem til min første session. Mm-hmm. Hvor jeg havde et beat. Jeg havde skrevet en sang, den var på dansk. Jeg havde skrevet det til et YouTube beat. Så det, jeg betalte for, det var at komme ind og indspille den. Ja. Ja. Og så gjorde jeg så det, og jeg kan huske, at den producer, jeg sad med på det tidspunkt, han var sådan, ej, det er godt og sådan noget. Du skal måske arbejde lidt mere med musik, der er lidt mere... fordi det var en rigtig stille og rolig sang. Mm. Og fordi at jeg normalt også skriver, hvordan jeg har det. Lad os sige, at vi to har vi skændes i dag. Det første, jeg gør, det er, at jeg går ind på mine noter. Rigtigt? Ja. Det er godt. Fordi at jeg er ikke så god til at... Jeg kan ikke lide konfrontationer. Du er meget konfliktsyg. Ja, meget. Så jeg har konflikter med mig selv. Snakker med mig selv hele tiden. Så det er sådan der... Derfor så har jeg rigtig meget sådan der følelser, så jeg skrev rigtig meget til stille og rolige sange. Mm. Men jeg tænkte også, ej, du ved... Vil man gerne lytte til noget, der er sådan... Og jeg tror også, det han sådan gav mig lidt et råd omkring... At jeg skulle skrive, eller i hvert fald lave til måske beats, der var lidt mere upbeat, eller et eller andet. Hvad tænker du, når han siger det? Jeg tænkte... Jeg er også sådan en type, der lytter rigtig meget til, hvad man siger til mig. Så jeg tænkte, okay, du ved, det kan godt være, han ved bedst, fordi han er producer. Mm. Og jeg er ny i det her, ikke? Mm. Nu jeg har nogle andre meninger, men det er også, fordi jeg selv er kommet ind i tingene lidt mere. Men så jeg lyttede til det. Ja, så ja, jeg havde en rigtig rå lortedame, og den var ikke særlig god, den sang. Mm. Den kan jeg godt indrømme nu. Men da jeg hørte den, jeg kom hjem, og jeg hørte den med min veninde, altså det var det fedeste, jeg havde lavet i mit liv, jo. Har du stadig liggende? Ej, jeg elsker, jeg har en veninde. Hun er bare... Ej, jeg vil gerne græde, fordi hun sang bare med på den og sådan noget, som om det var det bedste, hun havde hørt. Og jeg tænkte bare, wow. Og når vi hørte den nu, så tænkte jeg bare sådan, hvordan kunne du overhovedet? Kan hun stadig godt lide den, eller var hun bare en god veninde? Nej, hun elsker alt min musik. Ja. Ja. Hun kan stadig godt lide den. Ja. Mm. Men kan du egentlig godt lide bedst at have ærlige mennesker omkring dig? Vil du gerne have nogen, som ligesom støtter dig? Hvis du selv synes, det er fedt, skal de bare støtte dig. Jeg kan godt lide at have ærlige mennesker omkring mig. Ja. Fordi jeg føler, at du skal støtte mig på de tidspunkter, jeg har brug for støtte. Mm. Men også sådan der, vejlede mig eller et eller andet, guide mig, hvis du føler sådan der, I'm like on a wrong path eller et eller andet. Det er sjovt, du snakker om den der session der med at du har lavet meget følelsesladet musik. Det var det, der fangede mig, for eksempel. Ja. Grunden til, at jeg begyndte at lytte til din musik, ikke? Cry baby. Nej, men så lyttede jeg til nogle forskellige ting her forleden, og så var jeg sådan lidt... Jeg synes helt klart, at du er stærkest, når du er følelsesladet. Ja. Altså, når du er rå, og når du der er sorg i det, og du alle de der ting. Klart.
Hvordan har du det selv med det? Er det også det, du bedst kan lide at lave? For jeg sidder og tænker tilbage på, du, som han sagde, at jeg, og så begynder du også at tænke, jeg tror ikke, at den slags musik kommer til at boom. Men sjov er så, at nu drager bare til paralleller til en landsmand fra dit sted, som er Jamaica. Yeah. Han laver jo også den der helt stille sang. Jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Blodskudde. Ja. Og da jeg får tracklisten for den, så er der mange andre sange. Jeg kan godt lide Dobbeltkop totalt meget, ikke? Altså hæftig meget. Og så tænker jeg sådan lidt, hvis jeg sad på et pladeselskab, så ville jeg ikke tro, at Blodskud skulle være det nummer, der lavede så mange streams. Fordi Nej. Det er jo totalt stille. Ja, eller, jeg elsker altså, det kører jo bare. Men det er meget råt og frisk, og det er også det, der tager mig tilbage til det her med, at mange gange så sidder man jo og tror, at et hit er et hit, hvis det er noget, der kan spille på en klub. Ja, lige præcis. Altså sådan et, men DJ Khaled, han sagde det ret godt. Et hit, det er et anthem. Præcis. Så hvis det er et anthem for et eller andet af en følelse, om det så er, at du græder, eller griner, eller fester, hvad fanden du gør, så for mig, så er det det, der ligesom gør det til en sang, som folk har lyst til at lytte mere til. Ja. Kan du følge mig det der? Men det er også sådan, jeg har det selv. Jeg føler også, at det er der, hvor jeg er i mit element, når jeg laver musik, hvor det er lidt mere... Ja. Sådan der. Og det kommer helt indenfra. Heart, ja. Okay. Hvad hedder det? Vi spruller lidt frem. Du bliver opdaget af Branko. Ja. Og så spiller du demoer på bagsædet af bilen. Og så kan du huske det? Var du nervøs og sådan noget? Jeg kan huske, jeg var nervøs sådan der, da vi skulle til mødet. Fordi først får jeg jo bare at vide, at han gerne vil mødes. Og hvordan havde han hørt det? Han havde hørt det igennem nogle... Jeg tror, det var igennem en fællesvand eller et eller andet. Så får jeg det at vide, at han gerne vil mødes. Og så tænker jeg... Du ved, jeg er lige gået fra, at sådan ligesom... practically bagpip, fordi efter jeg lavede den her demo, jeg gik jo rundt og sådan prøvede at vise den. Til hvem? Jeg havde på et tidspunkt en A&R faktisk, som jeg viste den til, og hun var faktisk rigtig, rigtig sød. Hun hookede mig op til nogle flere sessions. Jeg skrev til hende på Messenger, så skrev jeg til hende, hej, jeg fik det at vide, hvordan jeg havde, og hende her, hun er A&R, prøv at skrive til hende. Så jeg skrev til hende, hej, jeg hedder Amina, bla bla bla. Jeg føler, du skal tage sådan en snak med mig, eller et eller andet. Her er mit nummer, du vil ikke fortryde det, et eller andet. Rigtig confident. Send den, jeg tænkte, umuligt, hun ser den. Jeg tror, hun ringede til mig dagen efter. Ja. Og så, så kom jeg til session med hende. Eller nej, vi mødtes, så snakkede vi sammen, og jeg viste hende den her demo. Og jeg kunne se med det samme, sådan, hun følte ikke den her demo. Mm. Men hun fik mig i nogle sessions, som gjorde, at jeg lavede nogle andre demoer. Og det er en af de demoer, som Branko så hørte. Er det en sang, der er ude? Jeg tror, han hørte et par stykker. Okay, okay. Ja. Men okay, der er flere? Ja. Okay, okay. Og så bliver du ringet op? Ja. Og hvad tænker du der? Kan altså, du det var ikke det? Fordi, at han ringede til min telefon. Nej, nej. Det var ikke på den måde. Jeg havde en manager på det tidspunkt, og hun ligesom arrangerede mødet, og så var det så på den måde, at jeg kom til til Albertslund. Og vi kører, og vi tænker bare, oh god, fordi at vi er rigtig nervøse. Eller jeg tror, jeg var mest nervøs, fordi hun havde mødt Branko før. Ja, ja, ja. Jeg havde ikke. Ja. Jeg kendte ikke rigtig mange i industrien. Jeg, på det tidspunkt, hvor sådan folk tager ud og sådan noget, jeg har brugt tid på at blive mor. Så jeg kendte ikke så mange. Så kommer jeg til Albertslund, og vi er i sådan en rigtig nice restaurant. Og der ligger bare virkelig meget mad, og jeg er drengene sidder der. Og jeg kan huske, at jeg var nervøs, fordi jeg havde sådan et billede af, at han... Jeg vidste, han ville være sød og sådan, men når man ser Branko i musikvideoer og sådan noget, han virker rigtig hardcore. Det er han også. Men han er virkelig, virkelig nede på jorden, hvis du møder ham i virkeligheden. Og så
Ja, han var bare rigtig sød og snakkede med mig omkring, hvad vil du? Hvad for noget musik vil du lave? Altså, hvad din plan? Hvor ser du dig selv? Han var rigtig imødekommende, og ja. Det var ligesom at være ude med, jeg ved det ikke, familie. Ja, okay. Ja. Og så, så spurgte vi tiden lidt til frem, så blev du så signet til deres pladeselskab, ikke? Gør du ikke det? Jo. Hvad hedder det? Der, hvor jeg ligesom sådan... En sang, jeg har hørt rigtig meget, og normalt det irriterer mig lidt, fordi normalt er jeg sådan en type, jeg lytter ikke altid til den, der bliver streamet mest. Ja. Men jeg har lyttet meget til Winter Season. Det har jeg. Det må jeg skulle sige. Mm. Hvordan kommer det op at stå? Altså sådan lidt, fordi du, det er alligevel vildt nok som ny artist at have Kieran med på, altså Jilly med på sin sang. Jeg havde Winter Season, altså før jeg mødte Branko, ikke? Ja. Og da vi sad bagom i bilen, det var for eksempel også en af de demoer, vi viste. Og så da jeg blev signet, og sådan, så blev vi alle sammen enige om, at det er den her sang, vi udgiver. Mm. Og så, jeg ved faktisk ikke helt præcist, hvordan det sker, men det jeg ved er, at Kieran havde hørt den. Jeg fik et opkald om, at Kieran havde hørt den, og han havde smidt et vers på den, og om jeg ikke ville høre det. Og jeg hørte det, og så tænkte jeg bare, hvad er det for, altså, jeg ved ikke, hvad er det for en serie, film, is this a prank, hvad er det, der foregår, ikke? Også fordi han ligger drengene, godt på den. Ja, han ligger rigtig godt på den, og drengene ja. Har jeg jo selv været fan af, før jeg selv gik i gang med at lave musik. Ja, ja. Så det var virkelig sådan der. Jeg tænkte hele tiden, det her det er ikke rigtigt. Ja, det er det ikke rigtigt. For det er Danmarks største artist. Det er det virkelig. Du ved, altså, det er det, folk nogle gange glemmer. Det der, altså, du ved, også sammen med Branko for den sags skyld, men det er det, nogle gange folk glemmer med Kieran, ikke? Det er jo, bro, han er jo større end alle. Det er ikke nogen genre, forstår du, hvad jeg mener? Sådan lidt, når du kigger på Spotify, så er han nummer et. Forstår du? Han er større end Drake er i Danmark. Ja. Kan du vide mig? Og så var det altså ikke i gamle dage. Mm-mm. Han er altså også større end de største artister navnemæssigt. Forstår du, hvad jeg mener? Og alligevel på en eller anden måde er der en eller anden aura omkring, nå, men det er stadig bare Jilly og musik. Sådan, nej, bro, altså sådan der. Men så jeg forstår godt, hvad du mener, men der er bare mange, det er ikke alle, der ser det sådan, fordi selvom man er så stor mainstream, så er det alligevel ikke det billede, herrefamilien Danmark har. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Det føler jeg i hvert fald, sådan der. Jeg føler, men mindre at det er den unge generation, de har det jo selvfølgelig sådan. Jamen, måske det handler også om at være sådan der humble, tror jeg. Ja, selvfølgelig. Jeg tror, det handler om, at han er en, man kan relatere til. Mm-hmm. 100%. Ja. Men den der sang i hvert fald, ikke? Den er fucking fed. Ja. Der er bare nogle ret interessante ting i den, ikke? Mm. Fordi det er vildt nok at sige, at du ser en på bryggen. Du forklarer det meget specifikt i sangen. Er den en rigtig historie? Nej. Sygt nok. Jeg ved det godt, det er virkelig. For du siger det virkelig som om, at det er en ting, der er sket. Fordi hvorfor du kunne lige så godt sige, at jeg så dig på stranden. Men du siger, at du ser på bryggen, og jeg tror, at jeg ikke kan kende dig for ryggen, og bla bla bla. Ikke? Okay, så jeg fortæller dig en hemmelighed, som nobody knows. Okay? Så det, der skete, det var, at... Nu er jeg klar. Ja. Det der skete, det var, at jeg havde en... Jeg ved ikke, om det var en samtale, eller et eller andet, hvor vi snakkede om, at hvordan kan det være, at fyre altid kommer tilbage? Mm. Sådan der creeping omkring vintertiden, men altid forsvinder omkring sommertiden. Og det var sådan, jeg fik min idé til den sang. Okay, okay. Så da jeg kom i studiet, jeg vidste allerede, hvad den her sang skal handle om. Mm. Så du opdigtede den faktisk? Ja. Okay, okay. Og så tænkte jeg, i bryggen, det er der, hvor unge mennesker hænger ud. Mm. Så jeg tænkte, ah, jeg så dig i action på bryggen, for det var der, du var. Mm. Hele sommeren, da du ikke kunne finde dig. Mm. Ja, så det var sådan, jeg kom på den. Sygt nok. Jeg var næsten sikker på, at det var sådan en specifik ting, som var sket. Men det, der er med det, der er også, at der er også rigtig mange, der tror, at meget af min musik er sådan... Er en til en rigtig, det der er ja, sket. Præcis. Ja. Men det er jo klart, fordi du detaljeret også i din anden sang, hvad hedder det, mindre. Ja. Den er jo også meget specifik.
Ja. Kan du følge mig? Mm. Og det er altså ret gode skriveegenskaber, hvis du kan få noget til at lyde så specifikt. Men det der med det, det er, at selvfølgelig det er ikke hele sangen, der er opdigtet, men selve emnet. Ja. Det var sådan, jeg forklarede historien, men altså, der er jo, jeg har jo selv prøvet det. Jeg har jo selv prøvet at være i et forhold, hvor jeg måske... ja, hvordan siger jeg det? Et forhold, hvor han er MIA hele sommeren, og så lige pludselig så får man den der besked. Mm. Savner dig? No, you do not, sir. Go back to the street. Er det ikke rigtigt? Du har sikkert prøvet at gøre det selv. Nej, jeg udtaler mig ikke. Ej, jeg tror, det er meget. Altså, jeg tror, både mænd og kvinder sådan, er en vinterting. Jo, man vil gerne coughing season, kalder lige man præcis, den jo, ikke? Lige præcis. Og så sommer vil man gerne fyre den af. Du. Men, ja, men det, der er med det, det er, at... Men det gør man jo ikke, hvis man har den rigtige, jo. Nej, selvfølgelig. Men det, der er med det, det er, at det skulle være noget sjovt. Ikke? Det skulle i hvert fald være... Det var det, jeg fik af den samtale. Jeg husker første gang, jeg hørte den linje. Rigtigt. Jeg synes, den var rigtig dårlig. Action fra prøven. Yeah. Den er meget pop. Er det den er meget sådan old school og meget sådan pop. Jeg var sådan et, men så hørte jeg den flere gange, så var jeg sådan et, ey, lad være med, altså sagde jeg til mig selv, lad nu være med at spille smart. Det er jo derfor, du godt kan lide den, fordi jeg er også en old school. Du ved. Kan du føle mig? Jeg kommer også fra samme environment. Det. Så når du siger det der, selvom jeg slet ikke kan lide at være på bryggen, så synes jeg bare, det var så ægte, at du vælger bryggen. Hvad står der, mener? Ja. Og så begyndte jeg stille og roligt sådan lidt, og så var jeg sådan lidt, okay, det er bare en god sang, og sådan at det var hele den der stemning, jeg kunne relatere til den, men det er sjovt, fordi det kommer fra et mandligt synspunkt, skulle du tænke på det, ja, det er en kvindelig sang, men så er det grineren Agilia på den, fordi at du, han lægger, hvad for en linje kan du egentlig bedst lide fra den fra ham? Jeg elsker bare, han starter med at sige, det er det. Det er, ja, jeg synes også, det var faktisk det, jeg lagde mærke til først, jeg var sådan, what? Ja. Sagde han det? Ja, ja. Og jeg tænkte bare sådan, ej. Også bare fordi, at det bruger jeg. Ja. Det er et ord, det er et somalisk ord for mig. Jeg ved godt, der er andre, der også bruger det, men sådan, det brugte jeg, fordi at jeg tænkte, altså sådan, normalt, det er fint, du ved. Karma is a bitch-agtigt, ikke? Men hvad hedder det? Men da han brugte det, der tænkte jeg bare sådan, okay, hvor er det fedt, mand. Også bare fordi, du står ved det på den måde, som du gør. Jeg tænkte, ej, og du udtaler forstår det. Udtaler den helt det. Godt og sådan noget. Udtaler den helt som en somalisk mand fra landsbyen, det hele. Direkte fra landsbyen. Lige præcis. Så det var det første, jeg lagde mærke til. Mm. Så det, men det hans værste passer perfekt ind. Ja. Til gengæld, den winter season, jeg havde lovet, der var beatet meget anderledes. Var det det? Okay. Ja, så den lød sådan lidt metallic vibe-agtig. Ja, ja. Den havde en lidt mere, og jeg føler, at Kian også fik den til at lyde lidt mere, sådan lidt mere, ja, som om det var en lyd, man allerede kendte til, for den lyder meget anderledes. Ja, den lyder, ja, jeg forstår, hvad du mener. Ja, men alligevel, det var ikke sådan en, du ved, hvor du tænker sådan, what the fuck, det var sådan en, den, ja. Afrobeat pop-agtigt lidt mere. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg siger, ja. Jamen, du ved, hvad jeg mener. Jeg forstår godt, hvad du mener, ja. Men nogle gange skal man ikke forklare det nu. Ja, præcis. Men det var sådan en god følelse, den gav. 100%. Ja. Der sker det, at du bliver ringet op, og så siger du, hey, jeg kan ikke lige snakke, mine børn sover. Så får du bare en stemme i røret, der siger, bare lige så du ved, at du ligger nummer 3 i top 50 på Spotify. Mm. Og du var sådan, ja, okay, jeg ved ikke, hvad det betyder, men det lyder godt. Du var nice. Så står du op. Og så er der bare gang i den. For det første, det jeg sådan altid har været, det er, at man kan se det stadig til dagen i dag, I'm not a social media girl. Nej. Men der skete rigtig meget på min Instagram der. Ja. Det var virkelig, jeg tænkte, det første jeg tænkte er, jeg kan huske, der var faktisk en A&R på Sony, der sagde til mig, at Amina, når den her sang kommer ud, everybody's gonna know who you are. Mm. Og jeg kan huske, at jeg tænkte ikke så meget over det. Men selvom jeg vidste, at Kieran var med på sangen, så alligevel så... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Det gik ikke op for mig. Mm. Og selvom jeg var signet til Brinks, alle de her ting, det var som om, det gik op for mig. Da den her sang kommer ud, allerede før den kommer ud, så lægger jeg jo et opslag op og tagger Kian, og drengene lægger den ud, og Brinks lægger den ud, og så videre, Miklo og så videre. Der sker der allerede rigtig meget på min Instagram. Hvad er det, der sker?
Altså, mener du bare followers? Fra beskeder til followers til kommentarer. Og så når sangen er kommet ud og sådan noget, så gik det virkelig op for mig, okay, du har virkelig lavet en sang med Jilly. Ja. Alle lytter til Jilly. Mm. Det er en ting, jeg sådan fandt ud af rigtig hurtigt. Ja. Jeg er meget genert. Jeg tænkte, fuck, sådan, how am I gonna walk out of my door? Ja. Jeg ved godt, det lyder... Hvordan det taklede du det? Nej, prøv at høre. Det lyder lidt sådan ekstremt, men det var virkelig ekstremt hvordan for mig. Hvordan taklede du det? Var det angstprovokerende? Faktisk ikke. Der skete noget for mig, ikke? Ja. Som var et rigtig stor ulempe i min karriere. Det er virkelig corona skete. Mm. Og jeg tænkte, fuck. Altså sådan, der var så mange af mine koncerter, der blev aflyst. Mm. Men masken kom. Jeg tænkte, hvad mener du? Coronamasken. Nå ja. Og det var en blessing. Den kom på en rigtig godt tidspunkt. Så du kunne gemme dig lidt? Så jeg kunne gemme mig lidt. Ja. Bliver du genkendt meget, når du går på gaden og sådan noget? Faktisk ikke. Hvis vi gik, vi var rigtig tæt på strået. Vi er faktisk i stenkast væk fra strået. Ja. I starten gjorde jeg, men nu er det ikke så, nej, så meget. På samme måde i hvert fald. Okay. Men jeg tager heller ikke så meget ud. Nej. Altså, jeg har også børn og sådan noget. Så ja, min dag, den er, dødtræk. Min schema er lagt meget sådan. Ja. Så jeg tager ikke så meget på strået. Eller, nej, ja. Det er ikke så sjovt mere. Gamle dage var det sjovere. Ja, det er lige da man flytter til København, det er ja, som at være det, i New York. Jeg svarer ikke. Der var en gang, hvor jeg meget sådan, gik bare en tur og sådan noget. Det gør jeg virkelig sjældent. Ja. Jeg ved ikke hvorfor faktisk. Fordi man online shopper nu. Også. Det gør jeg faktisk ikke engang. Det gør du ikke? Nej. Okay, jeg burde blive bedre til det, for det er meget billigere og nemmere, og du skal ikke stå i kø og alt muligt, og det kommer bare. Ej, men... der er heller ikke noget som en old school shopping. Det er, er det ikke? Det er der ikke, nej. Selv hvis man lige er sammen med nogen, som har lidt tålmodighed, fordi jeg er sådan meget langsom til at... Men jeg elsker at shoppe alene. Ja, det gør jeg også. Ja. Men det der mener man, hvis man kan have nogen med, som er lige, du har god tålmodighed og støtten, du ved, så er det fint, men der er ikke noget mere stressende at have en eller anden med, som bare slet ikke har tiden til, at man lige prøver dit eller dat. Eller en, der slet ikke kan lide det samme som dig. Den er også slem. Ej, den er virkelig grim. Nej, den er... Men vildt nok, okay. Det, jeg sidder bare og tænker sådan lidt, det er ret vildt. Også inden vi starter interviewet, så er du sådan lidt generet og sådan noget, ikke? Eller sådan lidt nervøs. Ja. Men alligevel, så kunne jeg læse mig frem til, at du har taget til X-Factor på et tidspunkt, og så er du smutter tilbage igen, eller sådan noget. Ja. Er det rigtigt? Ja, den er god nok. Det er vildt nok at så komme frem til, at bare lave sit første track med Danmarks største artist, komme ud, vi signede til et label, som rigtig mange kender. Hvornår finder du selvtilliden frem? Hvad er det for et tidspunkt, hvor du begynder at tænke, jo, fuck det hele. Altså, nu er det bare... Nu tror jeg på mig selv som sanger, nu tror jeg på mig selv... Altså nu, hvor jeg udgiver det, altså, i det tidspunkt, nej, men bare sådan, du... Der kommer et eller andet tidspunkt, tænker jeg, hvor du lige pludselig siger, okay, nu er jeg bare, okay, altså, tingene er, som de er, nu stoler jeg mere på mig selv, du ved, alle de der ting. Det der skete, det var virkelig, at jeg var i et forhold. Ja. Jeg kom ud af det forhold, så jeg oplevede, at jeg var 21, da jeg blev mor. Mand? Ja. Okay. Så jeg var 21, da jeg blev mor, og 24 eller 23, da jeg gik fra min eks på det tidspunkt. Og så tænkte jeg, what are you gonna do? Altså resten af den tid, du har, fordi du er alligevel ret ung. Mm. Jeg havde ingen intentioner om at blive gift igen, eller ja. Og jeg tænkte, altså, du bliver nødt til at bruge resten af dit lange liv på noget, du elsker. Og jeg, selvom jeg sådan ikke ville udgive musik og sådan noget igennem min teenageår og sådan noget, men jeg har altid ville lave musik, selvom jeg ikke fik muligheden for det, så jeg tænkte, at det er det, jeg skal. Og jeg var virkelig, altså, jeg var virkelig målrettet. Ja, jeg tænkte, det du skal lave musik. Jamen, hvornår kom den der ekstra selvtillid? Den der, du ved, hvad for et tidspunkt, hvor du bare tænker, okay... Var det, da du ramte den første mil på Spotify, eller var det, der var en eller anden, der kom over til dig og sagde, jo, sådan, du er bare det shit, eller et eller andet, eller sådan noget. Hvornår kom den? Eller er den overhovedet kommet endnu? Jamen, det der er med det, det er, at sådan, jeg vidste, at jeg havde fat i noget, da jeg kunne vise min musik frem,
og ligesom sådan, at jeg da vi spillede den i bilen, jeg havde selvtillid. Ja, okay. Ja. Okay. Så, og da jeg så ligesom, for eksempel en som Branks var interesseret i det, Kieran var med på en, fordi Kieran har jo ikke altså sådan, lavet musik med kvinder på den måde, udover, jeg tror da, med Medina måske. Lavede de noget nogensinde? Mig? Gjorde de det? Det tror jeg. Det kan godt være. Jo, det kan godt være. Ja. Jeg kan i hvert fald huske et interview, han lavede for lang tid siden. Du ved, det der jeg lavede med ham, der sagde han, jeg vil gerne have med Dina på. Nå, okay. Ja, det med det er altså. Jeg tror, jeg har hørt det, men i hvert fald. Så det er bare griner, hvis de så har lavet det, fordi så er det sjovt, fordi han siger hvis det. Hvis de ikke har lavet det, så er det bare sådan. Ja. Jeg mener. Men hvad hedder det? Men jeg tænkte, at du har fat i noget her, fordi at det er virkelig stort af dem. Ja. De har styr på det, de gør deres ting. 100%. Og så tænker, at de siger, at det er nice, så er det nice. De kan stå ind for det. Ja, ja. Så kom den bare, ikke? Ja, præcis. Så var skuldrene. Så var du flyvende, og så var du sådan, let's go. Ja. Iskold. Så Somalia. Ja. Hvordan er det? Du er meget glad for Somalia, er det rigtigt? Jeg synes bare, det er sjovt, mand. Det er bare det er sådan, de at, jeg kan, fordi du tænker på, at jeg er serber, ikke? Serber. Mm. Du møder ikke en serber, der er normalt. Vi er alle sammen rigtig skøre. Faktisk, den veninde, jeg havde, der gik med mig til X-Factor, hun var bosnier. Ja, det er Balkan. Ja, og hun... Var hun skør? Vær nu ærlig. Jeg kan ikke huske, om hun var skør. Hun var sjov, hun var rigtig sjov. Ja. Men hun var rigtig smuk. Wow, hun var virkelig, virkelig smuk. Kan jeg godt fortælle dig, det er der rigtig mange af dernede. Ja, hun var virkelig smuk. Men hvad hedder det? Men hun var bare sådan, oh my god, vi tager derhen, og vi tog hele vejen derhen, og så... Ja, I kind of ruined the trip. Så tog vi hjem igen, men hun var rigtig supportive. Hun supportede den. Nej, men hvad hedder det? Men ja, det er bare sådan et serber skøre, somalisk lidt skøre. Ja. Hvor det er sådan, hvor, så kan vi være skøre sammen. For så jeg mener sådan lidt, det er den ting. Men hvad hedder det? Men det er også et ret vildt sted at være fra, fordi det er sådan et, der er rimelig mange ting sådan lovmæssigt og sådan noget, som er lidt old school og noget, ikke? Ja. Og det er også en kultur, som er meget på nogle familier, jeg kan ikke sige alle, meget islamisk. Mm. Altså, det er jo kvinden, du ved, har tørklæde, manden arbejder, kvinden arbejder hjemme, har mange børn måske, du ved, og det er deres ting. Og fair, forstår du? Folk skal gøre det, de gør, og det, de synes, der fungerer for dem. Mm. Forstår du, hvad jeg mener? Sådan har det også været i min familie, bare på en anden måde. Ja. Men at skulle lige pludselig fortælle sine forældre at lave musik, du ved, var det svært? Ja. Ja? Det var svært. At fortælle min mor det, fordi at hun er meget sådan traditionel kvinde, ikke? Men jeg tror ikke, altså sådan, det var svært for hende, ikke fordi at hun var så meget imod det, fordi at jeg kan se det på hende måde, hun er der for mig nu, men mere måske, fordi at hun er meget sådan, hun har oplevet, hvad hun har oplevet, og ligesom kommet her som flygtning og så videre, flygtning, og så hvad hedder det, så hun går rigtig meget op i uddannelse. Mm-hmm. Og hun vil rigtig gerne have, at tingene er meget sådan uddannelse, familie. Hun er meget sådan... Den sådan, klassiske vej. Præcis. Og kunst var bare ikke, du ved, så respekteret hjemme hos mig på den måde. Det er sådan... Vi har rigtig meget somalisk musik, som er fucking nice, men det er bare mere sådan, at... Hun ville hellere have, at jeg blev en læge måske. Så for hende var det sådan lidt... Hun var bange. Fordi også bare fordi, så bliver man udstillet. Og der er rigtig... Der er sådan, det er åbent for everybody to say whatever about you. Så på den måde, der... jeg tror bare, hun var måske mere skræmt, end hun var imod det på den måde. Okay. Ja. Hvad med nu? Altså, du lader mig fortælle sådan, bare give dig et eksempel, ikke? Jeg har jo også lavet alt det, der jeg har lavet, og mine forældre har bare altid for sådan, at de var fucking ligeglade. Ja. For de var sådan, ham der, han er helt brændt af. Ja. Altså, hvornår kommer der penge til regning, og du ved, de sidder og ser mig sidde foran den her fucking computer 24-7, ikke? Og de forstår ingenting af, hvad jeg laver. Mm. De har aldrig nogensinde forstået, hvad jeg laver. Nå. De er fuldt dårlige til dansk, og du ved, de, sådan, de forstår det bare ikke. Indtil en dag, jeg tager dem med til Distortion. Jeg holder en scene. Det er første gang, Jamaica faktisk optræder. Gilly optrådte med 8 og Lef for første gang. Det er en ret syg dag. Skepta kommer optrådt også. Okay, vildt. Altså, det er en syg dag. Det er en fredag. Det er midt om dagen, 2 dage efter de andre distortions, siger, vi har fået vores egen ind i indre by, ikke? Ja. Så tager jeg dem med, og så står de der.
Og så min mor var tårer og glad, og min far og mor skilt har været det næsten hele livet. Ikke? Og min far står på den ene side, og mor står på den anden side. Og de forstår ingenting, de forstår ikke musik, de forstår bare, at deres søn er der bare. Det er meget ligesom at host, der har lavet det hele. Ikke? Og de er fucking glade, for det kan de forstå, det er fysisk. Ja. Og så forstår min far og mor også, du ved, det der, man er forsiden af Metro Express, du bang, du har vundet en TV-pris. Det forstår de, fordi det er old school, så bliver de stolte af. Ja, men ellers er de pisse ligeglade, du ved, bare sådan aldrig været stolt af mig. Du. Måske også derfor, jeg arbejder hårdt, fordi jeg hele tiden har haft brug for vist noget helt sådan. Det kender også en fodboldspiller, jeg kender, som også har udlandsforældre, som også bare sådan, man scorer 3 mål, jeg er tillykke. Du, hvor er pengene hen? Men så det kan jeg huske der, hvor det ændrer sig lidt, og det er sjovt sådan der, det var ikke fordi jeg skal alt over i sort og hvidt og en kamp eller sådan noget, men mange gange så udlandsforældre, de forstår først noget, når man kommer hjem med nogle penge. Ja. Måske fordi, at da de arbejdede, der var det sådan der, du arbejder, så får du pengene, og så tager du hjem. Ja, og så bruger du dem på. Ja, der er ikke sådan noget, det skal igennem et helt system. Nej, præcis. Ja. Så min mor, hun forstod det jo først, da jeg lige pludselig godt kunne betale for alle mulige ting her og der. Så var hun sådan, ja, det er rigtig godt, det der, du laver med. Ja, jeg har altid vidst, du ville det. Nej, du har selv den dag i dag, hun er bare sådan lidt, og min mor er bare sådan lidt, hun er bare sådan lidt, hun synes jo bare, jeg er helt væk, du. Og min far, han er jo rimelig stolt, så kan han fortælle sine venner, og min søn laver noget, der er sejt og sådan noget, ikke? Men det er sådan lidt. Jeg vil ønske, at jeg kunne lukke min mor med til en koncert. Det vil jeg ikke kunne. Vil du ikke det? Nej. Hvorfor? Fordi hun er bare så lille og nuttet, og sådan, og med hendes tørklæder, og sådan, hun er bare, det vil være alt for skræmmende for hende. Tror du ikke, det vil gøre hende glad? Jo, måske vil hun komme med backstage. Ja. Jeg tror, hun vil blive glad for at se det. Mm. Men jeg tror virkelig ikke, jeg vil kunne lukke hende med til det. Men til gengæld. Men hvordan er det hele nu? Det glemte jeg helt at spørge om. Ja. Nu fortalte jeg bare en historie. Det var grunden til at faktisk fortælle historien. Det var for at fortælle lidt, hvordan jeg ser nogle af de ting, så du også kan åbne lidt mere op. Det gør jeg altid. Det er derfor, jeg nogle gange snakker mig i mine interviews, fordi så bliver det andet menneske også lidt mere komfortabel med. Så bliver det en samtale, i stedet for at jeg bare stiller 300 spørgsmål. Så kan jeg også blive lidt tungt, ikke? Men hvordan har de det så nu, hvor det, så kommer der lige en Koda-check ind, der ser rimelig stabil ud, og du ved, lidt af vejr og sådan noget, og så siger du, kom, vi skal lige ud og spise eller et eller andet, eller sådan noget, lægger du nogle larver på bordet og sådan noget, skifter det så, eller er det stadig sådan lidt, er du sikker på, at det er det, du skal, og du ved, og jeg tror altid, at hun måske vil have en drøm om, at jeg også bliver læge eller et eller andet, ikke? Eller eksportingeniør. Eksportingeniør. Det er godt at rykke dig om, nemlig. Ja, men det er også planen. Men til gengæld, altså hun lytter jo til min musik, hvis mine børn er hos hende, eller. Ja. Og når hun er rigtig sjov, fordi når jeg kommer ind ad døren, så siger hun, hvad så, Season? Så hun er lidt mere cool med det nu. Ja. Eller sådan fortæller hun, ej, jeg har en veninde, som fortalte det om dig, eller et eller andet, hvor jeg bare sådan, jeg bliver også rigtig glad, når hun gør sådan noget. Mm. Eksportingeniør, er det stadig en ting for dig? Det er i hvert fald planen. Det lyder rimelig hæftigt. Det er det, men det lyder lidt mere hæftigt, end det er faktisk. Okay. Fordi der er jo forskellige retninger der indenfor. Det, som jeg gerne ville, det var at arbejde med at udveksle varer, som f.eks. fashion og sådan noget med andre lande, fordi jeg er så god til sprog, som jeg er. Ja, okay. Og det var mere derfor. Og du taler hvad? Så sagde du faktisk inden interviewet. 5 sprog. Hvad er det for noget? Jeg taler svensk. Og flydende. Okay. Altså, jeg er ikke radiovært i P3. Du er ikke din gatter. Din gatter. Hvad er det nu, hun hedder en, da hun har faktisk været meget i Danmark? Men jeg prøver det, at det findes svensker. Det gør jeg. Perfekt. Jeg kan huske, at jeg var sådan, hvis jeg nogensinde kommer i sådan et interview i Sverige, så lægger du bare svensk. Ja, der er ikke så meget. Iskold. Men jeg svensk, snakker dansk, engelsk. Snakker mit eget sprog. Jeg snakker arabisk. Seriøst? Ja. Vildt. Men altså, det er jo et sygt sprog at kunne. Mm. Jeg har engang overvejet at lære det, fordi det er så universalt. Du ved, det er sådan. Det er ligesom spansk. Du ved godt, spansk bliver talt, tror jeg, mere end jeg der bliver altså ikke engelsk. Nej, men du forstår arabisk. Det. Ja. Ja, det er det, jeg mener. Det er bare sådan, nogle gange, så er det sådan, alle tror bare sådan engelsk. Du ved. Tillykke, prøv at snakke engelsk i nogle af de der spansktalende lande. Der kommer du ikke særlig langt. Faktisk, dansk skulle være en af de sværeste sprog i verden. Ja, det kan også. Jeg prøve at spørge min mor og far om, hvor svært det er at lære. Ja, det er rigtigt. Ej, men det er svært. De siger jo dansk og kinesisk og sådan noget. Det er nogle af de sværeste sprog at lære. Mm. Faktisk ikke serbisk er sygt nemt at lære.
Er det rigtigt? Ja, fordi sådan som du læser det, sådan, sådan udtaler du det. Jeg har faktisk en serbisk sanger inden, ikke? Hvad for en? Men hvad jeg skal faktisk spille dig en sang fra en serbisk kvinde, sådan en, der lyder lidt som din. Sådan der. Du skal lige høre den bagefter. Okay, ja. Men jeg har set hende på Instagram så mange gange, ikke? Jeg elsker hende. Er det Kittich? Jeg ved ikke, hvad hun hedder. Hvad sker der for datesne egentlig? Det er en god samtale. Okay. Vi snakkede ind om det, ikke? Du var så snakkede vi om sådan der, det var det her med at... Så du vil have, at jeg skal fortælle dig, at there is no dates. Ja, hvad sker der for dig, mand? Det er sådan der, du sagde et eller andet med, umuligt, du ved, hvis jeg bliver inviteret ud, så er det sådan, nej, du ved, der er svar engang, og du ved, og bla, bla, bla. Ej, det skal da ikke lyde, som om I'm like cold-hearted. Det er jeg jo ikke. Like, du det siger du jo i mindre sangen, du er jo. Nej, jeg siger, at jeg ikke er hjerteløs. Jeg men du bruger bare, det lidt, ja, lidt meget mindre. Ja. Som i næsten Iceland. Slet ikke. Så hvad så? Du, måske så, jeg har hvis, bare ikke fundet den rette, lad mig sige det på ud på date, så er du på Burger King først, ikke? Oh god. Eller hvad? Ja, jeg er meget i hvert fald mere chill, end jeg er fancy-schmancy. Hvad siger du, fancy-schmancy? Ja. Så det er ikke et emne, det jeg vil hellere, du ved... Jeg vil hellere måske... Nu kommer jeg med sådan en rigtig Eurowoman-spørgsmål. Er du klar? Okay. Hvad for en type fyr er noget for dig? Og det kommer fra en fyr, ikke? Hvad så du? Vi switcher det program nu. Altså, hvad snakker vi? Udseendemæssigt? Bare parken. Eller? Helt parken. Parken, okay. Jeg føler... Ej, han skal ikke være helt sådan der perfekt, vel? Men hvad hedder det? Det er det første, du siger. Han skal ikke være helt perfekt. Nej, men det er fordi, hvis jeg har en idé i mit hoved, men jeg gider heller ikke lyde som sådan en, der er psycho. Nej, lad os høre. Hvad hedder det? Det er sjovt. Men det skal være i hvert fald en, der har styr på sit liv. Meningen hvad betyder det, at han styr på sit liv? Have a job. Altså, jeg kommer til er det rigtigt alder. Job? Altså, I'm not going for the streets. Not okay, gonna happen. Altså, det kommer ikke til at ske. Godt nok. Ja. Så han skal have et job? Hvad? Ja, ja, men han skal have et job. Ja, han skal have et job. Og så... ja, han skal have humor. Mm-hmm. Ja. Ja? Men ja. Men du starter med at sige, at han skal ikke være perfekt, det var grineren. Jeg ved det godt, og jeg har endda meget mere. Har du meget forskellige slags smag, sådan der? Nej, fordi jeg... I never see anybody, så nej, det har jeg ikke. Okay. Men... And in Little Romeo. Som, by the way, I still love till this day. Mm. Så hvis han ser det her. Vi sender det til ham på Instagram. Yeah. Ja. Du siger faktisk noget, du sagde det der med, du, det synes jeg er ret interessant. Du siger det her med, nej, jeg skal ikke have fra the streets, jeg er mor, siger du så. Ja. Yeah. Tænker du nogle gange over det her med, at når du skal finde en fyr, så er det jo også svært. Han skal jo også commit sig til, at du har noget andet. Men tænker du ikke over det nogle gange? Kan det også være noget af det, der i underbevidstheden er sådan et, okay, han skal fandme kunne være ret speciel alligevel for at kunne løfte, at du også har, altså specielt på en positiv måde, ikke? Ja, men det med at have styr på sit liv er lige præcis også det, fordi at jeg kan ikke altså bringe en ustabil type omkring my kids, og jeg er ikke i hvert fald, jeg har ikke bare tid til at gå ud med nogen. Jeg har i hvert fald ikke bare tid til sådan der hænge ud, bare for at hænge ud. Så hvis jeg virkelig skal sådan der hænge ud med en person, så skal det virkelig være en person, der sådan der sådan, ved, hvad han går ind til, fordi jeg har to børn. Ja. I cannot visit you in jail, hvis du lige pludselig er inde og sidde, eller du kan ikke gemme et eller andet hjemme hos mig, eller et eller andet. Så det kommer ikke til at ske. Ja. Benhår. Mindre sange. Også en af dem, som du ved, jeg godt kan lide, fordi der er der også meget sjæl og hjerte i, ikke? Er det også bare noget, sådan halv, noget der er sket, halv noget, du har fundet på, og du ved sådan lidt? Det er ikke, som jeg sagde før, det er ikke fordi, at alt, jeg siger, er opdigtet. Så der er nogle af tingene, der som jeg selv har oplevet. Som for eksempel, det kan godt være, at jeg ikke har oplevet action på bryggen, men jeg har oplevet, at jeg har fået en besked tilbage. Ja. Omkring. Så det vil, i mindre, det handler det rigtig meget om,
om at jeg er gået fra at være en person, som er meget overbærende og meget sådan... People pleaser. Virkelig, virkelig. Ja. Til at jeg er kommet til et punkt. Den handler ikke specifikt om en fyr og kærlighed. Ja, nej. Men det er bare måden, den er skrevet på. Mm. Den handler rigtig meget om, at jeg har lært at sætte grænser. Og ja, at det har taget mig at blive ødelagt, før jeg lærte det, rigtigt. Mm. Ja. Er det så terapi for dig, når du skriver sådan en sang? Er det terapeutisk, altså sådan, du kommer ud med det? Ja, også bare fordi, at det er sådan nogle ting, for eksempel lige præcis med mindre, det var en sang, jeg havde skrevet derhjemme. Mm-hmm. Om kvædet og lidt af første vers havde jeg skrevet derhjemme, så da jeg kom i studiet med drengene og skulle indspille den, der fortalte jeg sådan der, ej, den her sang, jeg har skrevet den derhjemme, den omhandler det. Du ved, de forstod den godt. Ja. Så det var en sang, jeg havde skrevet for mig selv. Because some shit might have happened. Ja. Som gjorde, at jeg skrev sådan der, fuck det der, jeg skal fandme ikke bruge mit hjerte, jeg er træt af at bruge det lort. Sådan noget der. Jeg forstår dig godt, men det er også bare problemet, at jo mere man putter ind i ting, ikke, jo større sandsynlighed er det for, at du bliver mere såret jo. Ja, men og også, den er også bare, hård, jo, ikke? Præcis, men også bare, før i tiden, der var jeg meget mere sensitiv, så hvis nogen for eksempel gjorde noget imod mig, så ville jeg tænke, fuck mand, du har jo ikke noget hjerte. Mm. Men hvis den person gjorde det for sin egen skyld, to protect themselves eller et eller andet, mm. det er jo ikke alt folk gør, som de gør for at ødelægge dig, eller sådan. Så det vil sige, at hvis jeg har sat et mur op, så er det ikke fordi, at jeg ikke elsker den person, eller det handler bare om, at jeg prøver at beskytte mig selv, rigtigt. Ja. Altså det klassiske, det er, på et tidspunkt, så er jeg helt nede i kulkælderen, ikke? Mm. Jeg har det fucking dårligt, sådan der. Så siger min far bare til mig sådan, prøv at her, du skal bare, fra i dags dato, tænker du kun på dig selv. Ja. Så er sådan, at det ligger ikke til min natur. Præcis. Altså overhovedet. Sådan at jeg vil slet ikke kunne finde ud af det, jeg vil det der, altså. Yeah. Så siger han jo, fordi hvis du ikke er den stærkeste version af dig, så kan du heller ikke være den stærkeste version for de mennesker, du holder af, og der holder af dig. Præcis. Så du bliver nødt til at lige trække stikket, lige finde dig selv, sige nej til en masse ting, pas på dig selv, indtil du kommer tilbage til den stærke version, som så kan være den stærke version, som alle elsker dig for og kender dig for. Kan du følge mig lidt i det? Ja, yeah, 100. Og det er bare fucking svært. Altså, det er totalt svært. Det er svært, hvis du er et meget følsomt menneske. Eller et meget sådan... Men det er jo meget sådan en følelsesladet sang. Jeg kan mærke, og grund til at snakke meget musik lige nu, og sådan noget, fordi vi har jo snakket om mange forskellige ting. Ja, det præcis. Kan jeg mærke, fordi jeg kan mærke virkelig, at musik betyder fucking meget for dig. Det gør det virkelig. Altså, det kan jeg mærke også bare, at du lytter til musik, og du snakker om musik, du laver musik, og sådan, du meget... Altså, det viser jo også, at det er det, du ligesom er skabt til at lave, ikke? Altså, og det sjove er, så sidder jeg og lytter til nogle af dine sange, så hører jeg den der wow, er det den ja. Det er jo en meget mere sådan hård tekst, og sådan meget mere sådan, altså, noget helt andet. Mm. Nu spørger jeg dig bare om noget. Er det noget, som du selv har ville lave, eller er det noget, der er nogen, der har sagt, skal vi ikke prøve det her? Nej, slet ikke. Det var noget, jeg selv ville lave. Så du har sådan en chakal gemt i dig? Ja. Altså, der er jo rigtig mange, der også bare tror, at jeg er sådan virkelig bare sådan en, der bare sidder derhjemme og kræver og hører kun kærlighedssang. Jeg hører altså rigtig, rigtig meget rap. Jamen, det tror jeg godt på, men jeg tror også meget kommer af din stemme. Ja, både når du synger, og når du snakker, er den meget stille og rolig. Ja. Men det er også fordi, at... Så man får en følelse af, at hun er bare totalt sød og flink. Og så kommer sådan en sang, så er det sådan, okay, hvad sker der her? Hvad hedder det? Nej, det er fordi, at jeg har altid elsket rap, og jeg tænkte, at jeg vil gerne prøve noget, der er anderledes. Og målet med EP'en var, at der skulle virkelig være så meget forskelligt musik. Mm. Så derfor... tænkte jeg, okay, på den ene sang, der rapper vi. Mm. Men er du stadig glad for sangen? Ja. Er du glad for alle dine sange? Jeg er glad for alle mine sange, ja. Jeg har også nogle sange, som jeg ikke har udgivet. Mm. Som jeg også ville ønske var udgivet, men altså, det kommer jo. Ja, klart. Det er sjovt, for det er jo ikke alle artister, der er glade for alle deres sange. Men jeg tænker sådan... Jeg tror ikke, der er gået så lang tid til, at jeg kan begynde at tænke, fuck, jeg fortryder det. Men det er også bare sådan alligevel... Mm. Når man ved lidt om musikbranchen, så ved man også, hvor lang proces man skal igennem, for at der faktisk kommer en sang ud.
Ja, du, præcis. Man skal lige igennem dit og dat, og så skal man lige overveje, så skal man tænke, skal, hvis man er på label, så er det masser af mennesker, der også lige har en mening, og så skal man frem og tilbage, og så lige, så du ved, hvis du var, at du ikke følte den, så har den nok ikke kommet så langt i processen til at blive udgivet, ikke? Men hvad hedder det, jeg kan huske det, jeg lærte, da jeg begyndte at lave musik, det var, at en sang skal til noget, der hedder mixing efter, at den er blevet færdiglavet. Mm. Det er sådan, så de sådan, det nærmeste opererer lidt på sangen, og så til sidst sådan lyder den, som den gør i Spotify. Aha. Og jeg kan huske, at jeg var sådan, jeg vil ikke have, at mine sange skal mixes, fordi at de lyder... Dårligere, når de bliver mixet. Nej, de lyder... hedder det monoton? Ja, monoton. Ja, det lyder meget sådan professionelt, og man kan ikke høre, at jeg trækker vejret, og alt sådan noget der. Det ville jeg ikke have. Så jeg var med til min mixesession på et tidspunkt. Det griner han, det der. Og så var jeg sådan, okay, jeg vil gerne have, at man kan høre, at jeg trækker vejret her. Så nu, sådan der, når vi har en mixer, så er jeg enten med, eller så er folk omkring mig vant til, hvordan jeg gerne vil have, det skal lyde. Du har lært dem efterhånden, ikke? Ja, fordi at du ved, nogle gange, så kan det godt lyde. Jamen, jeg synes, det er sygt, hvor mange gange er musik faktisk, du får en eller anden semi-demo, og du tænker, okay, det er nice, så bliver det proppet ind i en eller anden maskineri, ja, og så kommer du ud, og så er det sådan lidt... Var det den samme altså, sang? Sådan, at I prøver at gøre den alt for kommersielt, altså sådan, ja, som du siger, whatever, det var sådan lidt, det er slet ikke, I har fjernet sjælen. Præcis. Fra sangen. Men du, jeg har jo sådan en ting her, ikke, hvor jeg nogle gange skriver nogle ting. Ikke? Hmm. Hvad med den der bog, du har, du skriver nogle ting i? Kan du fortælle mig lidt om den? My Manifestation Book. Hvad hedder den? Manifestation Book. Er det Law of Attraction Book? Det er det, okay. Nej, det er bare sådan, nogle gange så skriver jeg bare sådan, hvis jeg har noget, jeg skal... hvis jeg er lidt nervøs, så prøver jeg at skrive noget, hvordan det kommer til at gå. Okay. Og efterfølelsen. Okay. Og så prøver jeg at visualize det. Men kan det ikke også være farligt? Hvis det nu ikke går sådan der. At du sætter dig op til, nej, at noget går også, sådan. Nej, men det jeg prøver sådan, det er, at du ved... Jeg planlægger meget på det punkt, at jeg... fordi jeg er så nervøs, som jeg er. Så nogle gange siger jeg sådan lidt... Og hvis jeg ikke... Jeg er sådan en person, der skal være disciplineret. Ellers så kommer jeg for sent. Eller så er det... Så det er på den måde. Og fordi jeg også er meget genert, og jeg er meget sådan en type, der er... Hvordan forklarer jeg det? Jeg er meget... Jeg føler, at alt skal være perfekt. Mm. Så derfor... Perfektionistisk. Ja. Så derfor... Man kan ikke tage et billede af mig, uden at jeg er sådan der... Jeg skal tjekke det. Alt skal ligesom være perfekt. Jeg er meget kritisk. Mm. Meget, meget, meget. Så derfor, det hjælper mig at visualize, fordi så jeg forestiller mig sådan, hvordan det kommer til at gå. Ah. Og selvfølgelig ved jeg godt, det kommer til at gå. Sådan at, det er jo ikke, fordi jeg skriver den her, jeg flytter koppen og så bag. Det er ikke på den måde. Det er lidt mere, ja. Det er lidt mere, at jeg sådan, ikke er kritisk, så hjælper det mig sådan, I'm gonna be positive about it. Ja, yeah, for du ved ligesom, hvad du cirka kommer til at få. Præcis. Så du ikke lige består der. Ellers så sidder jeg bare og tænker sådan, oh my god, alt det negative, der kan ske. Mm. Det er derfor. Det er derfor, jeg gør det. Så jeg tænker positivt. Klart. Ja. Du har spillet i Tivoli. Ja. Og Roskilde. Og nogle andre ting også. Mm. Hvordan har det været lige pludselig at skulle komme ud og spille foran folk med ens musik? Er du mere sådan en studiemenneske, eller er du live-menneske? Jeg elsker at spille. Men det var about time, fordi det er corona. Du ved, jeg har virkelig ventet på det, ikke? Men det er virkelig også skræmmende. Altså, de der 10 sekunder, et minut før man skal på scenen, ikke? Altså, jeg er virkelig ved at besvime hver gang. Der er hele tiden nogen, der står på scenen og siger, Mina, det er okay, du skal nok klare det. Sådan noget der. Fordi jeg er ikke sådan her, ej, jeg er nervøs i dag. Jeg er sådan, okay, okay. Det er virkelig sådan, jeg får det nærmest panikanfald hver gang, inden jeg skal op. Og så, du er jo bare spændt, er du ikke det? Jo, men så når jeg kommer derop, ikke, jeg ved ikke, hvad det er, der sker. Ja. Så hvad sker der? Så sker der bare et eller andet, så jeg er ikke så genert og nervøs. Ja. Er det først, når folk lige synger med og klapper lidt, whatever, så er du sådan, hey, hvad fuck rager det mig, men nu fyrer den bare af. Agtigt. Ja. Ja, og også selv, hvis de ikke synger med. Ja. Gør de det nogle, er der nogle gange, hvor du har prøvet det, hvor det sådan lidt, at jeg har prøvet de kun det. Kender måske to sange eller et eller andet? Ja, men ja. Så, du ved,
så har jeg prøvet, det sjoveste, jeg har prøvet til gengæld, det er, fordi jeg føler, jeg har sådan et nogenlunde billede af, hvem der hører min musik. Og hvem er det? Sådan unge mennesker, og for eksempel, jeg ved, at der er sådan, der er flere kvinder, der lytter til det, er det ikke? Der er faktisk også rigtig mange, der ringer, der lytter til det. Er det? Men, ikke? Ja, ja. Ja, okay. Men hvad hedder det? Men jeg ved for eksempel, at der er byer omkring her i Sjælland, og hvad hedder det, nogle steder i Aarhus. Jeg har nogle idéer om det. Ja, ja, ja. Men jeg skulle spille et sted i Nakskov på et tidspunkt, og det er faktisk ikke særlig længe siden. Grine. For det første, jeg vidste, altså, on my heart, jeg vidste ikke, hvad Nakskov var. Ja, det ved jeg, fordi mine rigtig gode venner fra Nakskov. Okay, jeg og der er ordentligt mange bosnier dernede, så okay, du, okay. Og sådan noget, og serber. Jeg troede, jeg var fra en provins. Det var jeg også ikke. Nakskov, det er legendarisk. Jeg kom til Ghost Town. Ja. Det var klokken 1 om natten, fordi det var i en klub. Var det en klub? Ja. Og jeg kan huske, at jeg kører med min DJ på det tidspunkt. Og vi sidder bare i bilen, og vi kører bare igennem tog, og det er helt mørkt. Og der er ikke noget lys på gaderne. Der er ikke noget lys, der er ikke noget menneske. Og vi tænker bare, oh my god. Altså, hvad skal der ske her? Og så kommer vi foran et diskotek, og der er bare kø. Og jeg tænker, what? Og der er ingen, altså, der er ikke engang lys i husene. Der er kun lys i det der diskotek. Og jeg kommer der ind, og de kunne fandme synge med på alt. Og jeg tænkte, hvad? Ja, det var det sygeste, jeg har oplevet. Jeg tænkte, oh my god. Selv de der sange, som er sådan lidt low-key. Ja, ja, de kunne synge med. Du, der er selvfølgelig, det er lidt begrænset, hvad for noget musik, man spiller i en klub. Ja, ja. Men de kunne fandme synge med, og jeg blev bare, altså jeg kunne græde. Jeg tænkte bare vildt. Men det er også en fed oplevelse. Det er virkelig en fed oplevelse. Det er de der tidspunkter, hvor man tænker sådan, ej, hvis jeg kan sådan der få dig i sådan in the middle of nowhere til at lytte til min musik, så er du vel, ja. Så har du gjort det godt. Ja. Hvad hedder det? Hvad laver du egentlig, sådan der nogle gange? Hvad kan du godt lide at foretage dig? Selvfølgelig, der går jo psyko meget tid med børn og, ja. Og hvad hedder det, musik, ikke? Men hvad for nogle ting, sådan der? Jeg kan rigtig godt lide. Jeg har min me-time, yeah. When my kids are asleep. Så det, jeg gør, det er, at jeg tager et bad, og så ser jeg, og jeg elsker slik og chokolade og alt sådan noget der. Så jeg har en slikskuffe og sådan noget. Der er ikke fredagsslik hos dig, det er bare hver dag. Nej, okay, jeg skal ikke dræbe, jeg skal ikke lyde som sådan en, der bare så. I'm not like that. Men jeg kan godt lide at se en god film og have nogle snacks og sådan noget. Okay. Eller serier. Okay. Enten serier eller en rigtig god film. Er du vandpip-typen? Nej. Tager du vandpip-café? Oh god. Oh god. Nej, jeg tager ikke på vandpip-café. I hvert fald ikke mere. Der kom den. Nej, jeg tager ikke på vandpip-café mere. Det er også et rigtig underligt sted. Jeg ved godt, hvad du gerne vil have mig til at sige. Nej, jeg okay. Vil faktisk ikke have dig til at sige noget, som okay. Jeg skulle bare stille lidt grinerende spørgsmål. Mm-mm. Faktisk ikke. Jeg har astma, så jeg ryger ikke vandpip. Okay. Jeg kan ikke tåle det sådan. Hver gang jeg har taget væk, så... Hvad really tror du, jeg vil have dig til at sige? Fordi jeg har ikke haft nogen bagtanke. Normalt har jeg altid en bagtanke med, hvad jeg siger, men ikke den her gang. Det var bare sådan lidt... Er det rigtigt? Ja. Nå, okay, så siger jeg det slet ikke. Hvorfor? It's a secret. Okay. Men så er det bare slik og hygge. Ja. Ja. Hvad ellers? Har du gået til sport før og sådan noget? Nej, ikke rigtigt. Nej? Så er det bare hygge. Hygge, slik. Ja. Chill. Online shopping. Online shopping, ja. Sammen med veninderne? Ja. Lige lave lidt grav med dem? Nogle gange. Nej, jeg har, Går du ud sådan der? Jeg har aldrig set dig på diskotek. Jeg går ud en gang imellem, måske ikke på diskotek, men sådan der ude med mine veninder. Og... På Vandbyb Café? Nej, normale caféer. Ikke Vandbyb Café, normale caféer. Kaffehuset på Nørrebro. Ja. Sådan noget faktisk, der. Jeg har kun... Ja. Ja, det er også et klassisk spot. Men nu bor jeg jo ikke på Nørrebro mere. Nå, okay. Nej, jeg flyttede fra Nørrebro. Nu er du penthouse et eller andet sted? Nej, oh god. Eller hvad? Nu har jeg bare... Da jeg boede på Nørrebro, der boede jeg hos min mor. Okay. Der var jeg jo ikke, altså, I wasn't a mom, I was in a relationship, så det var derfor, jeg boede der. Nu bor jeg jo for mig selv. Okay. Det er dejligt, ikke? Jo. Men der er heller ikke noget, som... Altså, jeg tager tit hjem til min mor også stadig. Ja, det kan jeg da godt forstå. Det havde jeg da også gjort.
Hvad her på falderæbet, ikke? Så skal vi lige have den aller sidste. Hvad er det sidste, du har haft god griner over? Det er legendens dejlige spørgsmål herover. Nu skal jeg bare se, hun tænker altså rigtig God. Godt om. Du har haft griner over Bananalicious, men det er i dag. Nå, altså sådan noget der. Ja, hvad er det sidste, du har haft, sådan der, har haft god griner over, hvis du kan huske det? Ej, jeg ved det virkelig ikke. Jeg griner jo hver dag, jeg dør og griner hver dag, når man har børn, ikke? Det er det sjoveste jo. Ja, de stiller mange syge spørgsmål. Jamen også bare, jeg har to virkelig sjove, altså virkelig, virkelig sjove børn. Ja. Så ja. Og de er også en god alder, hvor de taler og fyrer den af og alt det jeg der. Jeg har faktisk min datter, som vi sad på Snapchat, og så skulle vi lave en video, og så vi sad bare nogle gange sådan, og tager videoer og sådan noget. Og så sang min datter. Jeg ved ikke, hvorfor hun... Jeg ved ikke, om det er mig, hun er sådan... Men ja, hun er 4 år. Ja. Og så sang hun rigtig, rigtig højt. Sådan virkelig, som om hun var på sådan en... en dame i sådan en eller anden slum i... Jeg ved det ikke. Så synger hun... Dans i nat i ghetto. Nej, det er løgn. Og hvor gælder hun? Er dig, der har hørt den, eller hvad? Nej. Og hun sang den bare sådan virkelig sådan rigtig, rigtig højt, og jeg tænkte, ja, det er sådan en rigtig disco-sang. Og det er, fordi jeg brugte sådan en filter, hvor hun havde ørering og sådan bandana på. Og så var det bare det første, hun tænkte. Ja. Arh, det er fucking griner. Men også når jeg hører musik nu, de kan synge med på alverdens ting. Skal man tænke over, hvad man spiller jo? Ja. Det er det, jeg har stået og tænkt rigtig meget over, faktisk, fordi... Når man får børn jo, og musik og lyrik nu om dagen og sådan noget, ikke? Sådan lidt. Men heldigvis, mine er så små, at de ikke rigtig forstår, hvad der foregår endnu. Ja. Ja. Men jeg sad bare og tænkte på, at jeg lytter til fucking meget sådan noget rigtig hård rap og sådan noget, ikke? Ja, og heldigvis mine forældre, hvis de ikke forstår dansk, tror du så, de forstår engelsk? Mm-mm. Ej, det tror jeg ikke. Men jeg kan huske... Så der var jeg lidt heldig, du ved, ikke? Men min mor, hun er jo for grineren jo. Min mor er jo den sjoveste, der hun er. Alle du ved, mine venner, de siger jo mamma til min mor. Ja. Så du ved, når hun hører ord i Jillys sang, for eksempel, og det er bestemte ord, okay? Ja. Det er kommunen, så siger hun, han siger kommunen, ja. Så hvad du mener. Ja. Eller så siger han et eller andet, hvad fanden var det, han, du må sige, hvad siger på et tidspunkt, et eller andet, hvad hedder det der, man har på kommunen, de der skal hjælpe en rådgiver, et eller andet, hvad de hedder, det er sådan et bestemt ord. Sagsbehandler, ja, så siger han et eller andet i en sang, sagsbehandler, til min mor, han synger om sagsbehandler, og så når hun havde de der sagsbehandler fra hjertet. Hvis han siger, fuck SU, så ja, det var det der, ikke? Ja, præcis. Så du ved, sådan nogle der ting, du ved, det forstår hun. Du ved, hvis hun hører nogle af de der udtryk, du ved, som er sådan der, du ved, noget af det der, der er tæt på hende eller et eller andet, ikke? Så hun sådan der, den er god, den her sang. Men det er rigtigt nok, hvad du siger, for der er rigtig meget musik, som jeg hørte, da jeg var meget yngre. Som jeg ikke vidste, hvad betød, og når jeg sådan voksede op og lærte, jeg var sådan... Men altså... 100%. Hvad hedder det? Hvad skal der til at ske? Der er en koncert snart. Vi sidder jo faktisk her, hvor du skal optræde. Ja. Det er nogle rigtig flotte farver. Ja, det synes jeg også. Rimelig godt setup. Det var dig, der valgte, at vi skulle sidde her jo. Så hvad er planen? Jamen, det her det er der, hvor jeg skal spille min første koncert. Mm. Den skulle have været i december, men vi har rykket den til... Ja, til i starten af det nye år. Ja. Så ja, det... We came a long way. Hvad med musik og sådan noget, og alt muligt andet? Hvad for nogle planer er der, hvis du må fortælle det overhovedet? Jeg har haft sådan et lille stykke tid, hvor jeg har spillet rigtig, rigtig meget og så videre. Så jeg har haft rigtig, rigtig travlt. Ja, præcis. Ja, okay. Og jeg har haft en tur til Færøerne, til Aarhus. Det er sådan lidt værd, ikke? Og så nu så er planen, at jeg skal all focus resten af vinteren og have noget helt nyt, fresh music. Og coughing season. Ja. Ja, siger du så. I hvert fald lidt mere en ny side af mig. Ja, okay. Interessant. Til planen. Men ja, gider ikke at say too much. Nej, det står i bogen, ikke? Ja. Jeg gider ikke at jinx det. Nej, det er det værste. Den er stoppet med. Det er bare en god ting. Men skal ikke jinx ting. Ja. Nice. Men jeg vil sige tak, for at du overhovedet gad at tage din tid. Det er mig, der siger tak. Det har været rigtig hyggeligt.
det har været fedt også bare, når man har lyttet til musik, og man ikke rigtig kunne finde så meget nogen steder faktisk med dig, så er det meget sjovt at lære dig bedre at kende og, sådan, og høre din historie, din tur og din rejse. Ikke? Så det sætter jeg pris på. Og så håber jeg, at det kommer til at gå godt med dig. Du fortjener det i hvert fald. Så, især når man hører din historie og du alt det der, så vil man gerne, du er sådan en, man gerne vil have vinder. Ej. Ja. Det er rigtigt. Tak for det. Det har også været rigtig hyggeligt. Første gang, jeg er blevet interviewet, og jeg ikke er så genert. Det lovede jeg da også. Ja. Er det rigtigt? Jo. Jeg håber, alle dem, der har lyttet med, set med, har haft en fedt afsnit, og så husk at sprede musikken og afsnittet til folk, og ja, bare fyr den af, mand. Er det rigtigt? Jo, selvfølgelig. Peace. Tak for i dag. Tak for i dag.